Det blev hørt op på tilskuerpladserne i dag, at den præstation, I lavede i dag, var noget af det ringeste, folk nogensinde havde set jer præstere. Hvad siger du til det? Ja, der er helt klart enig om, at det var en af de ringeste, vi har præsteret. Men jeg synes, Spanien er et fantastisk mandskab. Jeg følte i første halvleg, at de spillede i et meget højere tempo, end vi åbenbart lige var klar til. Jeg synes, det er et fantastisk mandskab, at så stærke mand kan springe på de små huller, og det var vi i hvert fald slet ikke klar til. Men jeg synes, set over en hel kamp, og især efter pausen, så synes jeg, vi fik rettet op på mange gode ting, og jeg synes, der var en del individuelt gode præstationer. Men nu havde I jo en af jeres største profiler, Erik Skov, siddende udenfor i dag. Havde I undervurderet Spanien? Nej, det synes jeg bestemt ikke, vi har. Altså, vi spiller mod dem til EM, og vi har set en masse videoer, at det er et klassemandskab, så jeg synes bestemt ikke, vi har undervurderet dem. Men hvad gik der galt for jer? Ja, hvis jeg bare kunne svare på det. Rent forsvarsmæssigt skal vi i hvert fald lære at holde meget mere mand-mand. Og være klare i vores aftaler og stole på hinanden. Og så tror jeg, altså hvis vi har scoret for bare nogle af vores chancer i første halvleg, så har det været en helt anden kamp. Hvis vi bare har været bag med 4 i stedet for 8, så har det været noget helt andet. Hvad har Pytlik sagt til jer ude i omklædningsrummet efter sådan en kamp her? Jamen, at vi skal se fremad. Altså, vi skulle lige hanke op i os selv og være mentalt klar, og vi skal være der, når dommeren fløjte op for første fløjt. Det fik vi heldigvis rettet i anden halvleg. Men nu er jeg rigtig glad for, at vi allerede skal spille igen i morgen og rette op på det her. Men hvordan kommer I nu videre herfra i forhold til, at I har en meget vigtig kamp i morgen mod Sverige? Altså, der skal jo virkelig, kløs på. Vi skal hjem på hotellet og få snakket noget håndbold og forsøge at lukke den her kamp ned. Og så endelig tage de gode ting med for den her kamp, og så i morgen er det ny dag, ny kamp mod Sverige, og så begynder at kigge frem mod dem. Jeg er spændt på at se, om de havde et fantastisk EM, og jeg glæder mig rigtig meget til at møde dem her i Aarhus i morgen.